Så har vi kørt traktoren udenfor, og det vi kan se nu, det er, at den her Big Ball, den er på tværs. Det vil sige, at nu, jeg kan ikke bakke den ind i halmfyret. Så det jeg gør nu, det er, at jeg sætter halmballen ned på jorden, og så kører traktoren rundt, og så spider jeg den fra på den lange led. Og så kan jeg køre rundt, og så kan jeg få den ind i halmfyret. Den er jo smallere på den led, og så kan jeg få den ind i halmfyret.